og Markus. Det er 250 kroner, vi giver til sammen, ikke? Vi giver kun én. Ja, vi giver ikke for begge. Nej. Det kan godt være for hver. Kasper. Og det er Markus. Lad nu være! Lad være! Nej, Nej, det er ikke det. kan I godt komme op. Færdig.